Ja, det er det. Ja. Det er Braithwaite. Ja, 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 ja. Jeg ved ikke, om de kommer ud. Det kommer an på, hvor presset det er tidsmæssigt. De kom ud. Vi skal lige have med Torbjørn på. Ja, det er også her. Hej. Tak fordi I kom. Så kommer du da til at snakke med dem, måske lige at sige hej. Tusind tak, vi ses. Ja, fedt. Hej. Du må gerne skrive hvor som helst på løsken. Ja, ja, ja. Jeg er ikke, jeg er ikke sart. Det var det dejligt. Værsgo. Tak for dig. Kilder det på mausen? Hvor er Karle? Tusind tak skal du have. Mor? Ja, jeg er her. Tak skal du have. Frederik, skal vi tage et billede mere her? Er det din? Ej, hvor er det dejligt. Ja, good luck. Sådan der. Hej på. Begge to. Skal du også skrive her? Ja. Tak. Værsgo. Tusind tak. Tak skal I have. Kæft, hvor er det godt.